på én ting. Han tænker på, hvordan kører jeg svinget dernede? Rækker jeg knæet langt nok ud, til det blærer nok ud? Og hvordan vil de alle sammen tænke omkring mig, når mit eftermæl skal skrives om 20 år? Vil de alle sammen tænke, at jeg har været ting og downhill? Eller vil de alle sammen tænke, at jeg bare har haft en dyr cykel og har cruiset? Han er lidt i tvivl lige nu, går der mange tanker gennem hans hoved, som det gør på en rigtig racer. Det gør det for os alle sammen, men han har ikke ishøjtrøje på. Den her mand, han har gjort klart. Han har ligget og strikket sin egen kammetrøje med sit eget mønster hele vinteren. Han er der. Om lidt så er han der. Om lidt er han der, når han ser den bebrillede mand gøre klar med en ny batteripakke. Han ved ikke, hvad han skal gøre indtil videre. Han er lidt usikker i sit. Han har håbet på, at han har spejlplads i sin goggles, men det har han ikke. Jesper Blåbær, King of Downhill, dominans i Danmark. Han, der trækker trådene i downhill-koppen. Han, der sørger for et forræk af. De ældre vil stå lorte i forhold til Jesper. Derfor starter han først. Det er reverse.